Lone er på vej, og en af de ting, hun modtager, er simpelthen en pokal. Tillykke! Det er en pokal her, Årets Butik 2017 til evig arv og eje. Så den tager du bare med på plejehjem her om 30-40 år. Sådan er det. Der er også en buket blomster, fordi en smuk kvinde er du jo. Og så har vi også lidt champagne, fordi når butikken lukker kl. 22, og I falder sammen, så er det godt med et glas champagne. Og også ønske til personale tillykke. Så der er lige et par flasker her også. Men vi skal jo også have synliggjort helt ind til næste år 2018, hvor vi igen skal finde en ny butik, der vinder. Og det er fløjet her i blæsevejret. Det er jo sådan, at vi har fået lavet et stort reklamefolie her. Skal jeg ikke træde på Jyske Talenters grej, så går der virkelig problemer i det. Du får 3 af dem her, så du simpelthen kan udsmykke hele dine vinduespartier med Årets Butik 2017 lige til fra reklamemanden og klæbe op. Og så lige prale det. Skal vi ikke give Kop og Kander og Lone en ordentlig